Hej, jeg hører til i Akuforum. Jeg er akupunktør. Jeg har fået Simon på briksen i dag, og Simon er så heldig, han fejler ikke særlig mange ting. Men en ting, som Simon fejler, det er, at hans næse godt kan blive tilstoppet. For Simons vedkommende, så er det mest allergi, men på denne årstid, så kan det jo godt have meget med vejret at gøre også, at man bliver snottet. Så det kan man også hjælpe med akupunktur, og det er faktisk rigtig effektivt. Vi sætter et par nåle her omkring næsen. Det er ikke det allermest behagelige sted at få nåle. Men med akupunktur, der er det kun lige, når man sætter nålen, at det gør ondt. Og når man så ligger med nålen, så er det faktisk rigtig behageligt. Jeg kan godt mærke. Ja. Men det gør ikke ondt længere, vel? Nej. De 4 nåle lige omkring næsen, de løsner nærmest umiddelbart op for tilstopning af næsen. Det er rigtig godt. Fordi Simon han har noget allergi, så sætter jeg også et par nåle i hans ører, som er nogle allergipunkter, som hjælper på de symptomer, man nu har af sin allergi. Der findes rigtig mange forskellige af de her akutte punkter, som man kan bruge på kroppen. Dem her omkring næsen, de er rigtig meget til akutte problemer. Især biton, som er her lige ved siden af næsen, er sådan et akut punkt. Så hvis du har problemer med tilstoppet næse eller ømhed omkring næsen, så er det også et punkt, du selv kan massere her lige ved siden af næseborene. Der findes punkter her oven på øjenbrynene, de inderste, som du selv kan massere på. Hvis du har ondt i hovedet, har trætte øjne, så kan du starte her i midten, og så massere dig ud af. Du skal bare trykke igennem. Det må gerne gøre lidt ondt, så må gerne være lidt ømt. Og de steder, hvor det er allermest ømt, der skal du bare massere lidt mere. Og så ude i tændingen her, der kan du også mærke, at der er et lille hulrum. Der skal du også massere. Det er sådan nogle ting, du kan gøre derhjemme selv. Så er der nogle akutte punkter, som vi har til lændesmerter for eksempel. Nu vil jeg ikke være tarvelig over for Simon og sætte, men der findes et punkt lige midt i panden, som er sådan et symptompunkt, som man sætter, og så stikker man nålen den ene eller den anden vej, afhængig af, hvor det gør ondt. Og så skal man så rende rundt og bevæge sig lidt med den nål siddende i panden. Nu sætter jeg lige lidt flere nåle i Simon, mens jeg snakker. Men der findes faktisk rigtig mange ting, og du har højst sandsynligt også fundet en masse ting på YouTube eller på Facebook af forskellige ting, du kan gøre derhjemme. Og det er rigtig godt at gøre, fordi det forstærker de behandlinger, men det vil være en god idé at gå til behandlinger ved siden af. Det er sjældent, at man kan løse sit problem derhjemmefra, kun ved at massere. Der sidder et punkt her i trekanten her mellem tommelfingeren og pegefingeren, som er rigtig godt til, også til lændesmerter for eksempel. Og man kan hjælpe på symptomerne, lave en akut behandling, så det letter. Men årsagen til, at du har ondt i lænden, eller konstant får ondt i lænden, den sidder lidt dybere i kroppen. Og det er en rigtig god idé at få den behandlet, eventuelt hos en akupunktør. Når du så går til behandlinger, ligesom Simon er så fornuftig at gøre, så vil du opleve, at du får færre af de her ubalancer. Hvis du så gør alligevel, hvis du løfter noget tungt, hvis vi taler om lænden, eller hvis du får noget kulde på ryggen, så vil dine hjemmebehandlinger gå lidt hurtigere. Det vil sige, at du vil reagere lidt hurtigere på de ting, du gør derhjemme, fordi din krop den, er i lidt bedre balance i forvejen. Så er det ikke så svært at få kroppen til at reagere på det, man gør hjemmefra. Man kan til gengæld ikke sige, at der er et sådan svar på, hvor lang tid det tager. Vi siger generelt, så tager det mellem 6 og 10 behandlinger at få løst problemet, eller i hvert fald komme til et punkt, hvor man kan holde ud at være. De fleste får positive reaktioner allerede efter første og anden behandling, og man begynder at være et sted, hvor man godt kan lide at være efter tredje og fjerde behandling. Men så er der mennesker, som reagerer enormt hurtigt. Min gamle moster var på besøg hos mig i torsdags, fordi hun havde slået sig og havde rigtig meget ondt i sit knæ og sin hofte
i sin iskærsnerve. Og hun er 80 år gammel, så jeg var forberedt på, at det ville nok komme til at tage nogle behandlinger, før hun reagerede på det. Hun fik 1 behandling, og hun har ikke haft ondt siden. Så har jeg min 18-årige datter. Hun er svær at komme igennem til. Hun skal have mange behandlinger. Så der er ligesom ikke rigtig nogen sådan facitliste. Men man kan sige generelt, jo yngre du er, jo hurtigere går det. Jo tidligere du kommer i din ubalance, jo hurtigere går det, jo færre ting skal ligesom arbejdes igennem. Så det handler bare om at komme afsted, så du kan få balance i kroppen. Og så du slipper for at leve med smerter og leve med ubehag. Nu får Simon lov til at ligge og slappe af. Han får lidt varme på sin mave. Og sådan en infrarød lampe her. Og så får han lov at ligge der og slappe lidt af. Tak for denne gang.